Som Mogens var inde på, blev reinkarnationstanken jo fortrængt her fra Vesten med bål og band. Men alligevel overlevede den i forskellige hemmelige selskaber. Men som oftest inspireret af østlige forhold. Der er for eksempel den orden, der hedder Rosenkreuzerordenen. Den er efter sigende skabt af en tysk munk, der hedder Christian Rosenkreuz. Og han stiftede sin orden efter, at han havde været på rejser i Østen. Når begreber som karma og reinkarnation har eksisteret og været så vidt udbredt i Østen, som Mogens fremhævede, så er det netop, fordi de har der haft mulighed for at overleve fra den meget, meget tidlige højkultur i pyramidernes hjemland i Egypten, som Mogens netop fremhævede. Derovre i Østen har de haft mulighed, grobund for at fortsætte, mens det her i Vesten er uddød. Kommer vi nu frem til nyere tid, så viser det sig, at der er en hel del filosofer og tænkere, som på ny her i Vesterlandet bliver inspireret af reinkarnationstanken. Der er for eksempel Arthur Schopenhauer fra 1700-tallet, en tysk filosof, og som udtrykker sin tillid til og sin tro på reinkarnation på en meget sarkastisk måde. Nu skal I høre. Hvis en asiater bad mig om definition på Europa, var jeg tvunget til at svare ham. Det er den del af verden, som er hjemsøgt af det utrolige bedrag, at mennesket er skabt af intet, og at hans nuværende fødsel er hans første indtræden i livet. Det er også en måde at sige det på. Voltaire var jo en af oplysningstidens mest fremragende filosofer. Og har jo skrevet mange ting og betød meget for selve oplysningen om den moderne tid, både for det franske folk og for hele Europa. Og studerer man hans værker nærmere, så viser det sig, at Voltaire også havde et positivt forhold til reinkarnationstanken. Og han ovenikøbet udtrykte på en måde, der er så klar, at jeg ikke rigtig kan forestille mig, at det på så lille plads kan udtrykkes klarere. Han skriver nemlig, læren om reinkarnation er hverken absurd eller nytteløs. Det er ikke mere overraskende at blive født to gange, end at blive født én gang. For alt naturen er genopstandelsen. Meget enkelt og meget overordentligt logisk. Alt i naturen er genopstandelse. Går vi lidt længere frem i tiden til den næste store åndelige bevægelse, romantikken, så viser det sig, at selve hovedmanden bag romantikken, den romantiske dronning, nemlig Goethe, havde også et absolut varmt og personligt forhold til reinkarnationstanken. Og han ovenkøbet udtrykte den digterisk. Nu bliver det altså på dansk, jeg gengiver det direkte oversat, så det fine ordspil på tysk, det vil jeg altså snydt for. Han skriver, menneskets sjæl er som vandet, der kommer fra himlen og stiger til himlen, for er der at vende til jorden i evig veksle. Især er der, hvordan man henviser til kredsløbsprincippet, sådan som Martinus også gør det. Og netop dette med vandet, det er meget interessant, fordi Martinus har i mange foredrag og mange steder i sine bøger netop brugt vandet som illustration på kredsløbsprincippet. Når han taler om, at vand skiftevis kan være fast stof, så er det is. Det kan være flydende, og det er vand i normalt. Det kan være luftformigt, det er det, når det fordamper. Og så kan det også fremtræde stråleformigt, for eksempel som de reflekser i sollyset, som vores regnbue fremtræder som. Men Goethe fremhævede også et andet aspekt af reinkarnation, som er meget væsentligt.
Han skriver et brev til sin nære veninde Charlotte von Stein. Hvor er det godt, at mennesket skal dø, fordi det derved kan få udvisket sine indtryk og vende renvasket tilbage. Og der fremhæver Goethe jo en fantastisk vigtig ting. For det er jo netop et af de gode aspekter ved reinkarnationen, at de bevidste erindringer fra tidligere inkarnationer, som kan være ubehagelige, og der er ingen tvivl om, vi har været gennem mange ubehagelige oplevelser, sorger og bekymringer, der har tynget os ned, og som fortsat vil tynge os ned, hvis ikke vi på den måde blev renvasket. Dem bliver vi derved fri for ved i en ny inkarnation, ligesom at starte på en frisk. Nu skal alt til. Martinus fremhæver jo så til gengæld, at vi med fra tidligere liv har vores dispositioner og vores evner, vores anlæg, vores temperament osv. Dem fører vi videre fra tidligere inkarnationer. Det slipper vi ikke for, og vi skal jo fortsætte vores udvikling. Men selve de konkrete erindringer om pinefulde situationer fra tidligere liv, dem bliver vi netop kvit, dem bliver vi fri for, takket være reinkarnation. Benjamin Franklin er et af de genier, som har præget vores tid. Vi husker ham sikkert fra historien. Han var opfinderen af lynafledderen. Det var ham, der sendte en drage op i tordenvejr, så lynet det slog ned i dragen gennem snorene ned i jorden. Og det gav altså anledning til opfindelsen af lynafledderen. Han var også politiker, tog vældig del i skabelsen af den nye, unge amerikanske stat. Og så var han bogtrykker. Og det er det sidste med bogtrykkeriet, der er interessant i denne sammenhæng. For Franklin, han har, tror jeg roligt kan sige, lavet den mest ejendommelige gravindskrift på sin gravsten, som noget menneske nogensinde har skabt. Nu skal I høre, hvad han skrev, hvad han lod skrive på den sten, der skulle sættes på hans grav. Det er altså igen oversat til dansk, så rimene passer ikke rigtigt. Benjamin Franklin ligger her som et bind fra en gammel bog, hvis indhold er stigt op og er berøvet sin forgyldning og pynt til føde for orme. Men værket vil ikke være spildt, for det vil, efter forfatterens overbevisning, komme til syne igen i en ny og elegant udgave, revideret og korrigeret af forfatteren. Franklin forklarer sin opfattelse af reinkarnation således: når ikke en dråbe spildes i naturen, kan jeg ikke tro, at sjælene spildes, eller at Gud vil have besvær med daglig spild af millioner af bevidstheder, som allerede er skabt, og det fortsatte besvær med at lave nye. Når jeg nu engang eksisterer i verden, så tror jeg, at jeg altid vil eksistere i en eller anden form. Og i betragtning af alle de vanskeligheder, menneskelivet er underlagt, har jeg ikke noget imod en ny udgave af mit eget, i det jeg håber, at fejlen til sidst vil blive rettet. Det er en ganske enkel, rationel, logisk tankegang, Franklin her giver udtryk for. Det simpelthen er mest rationelt at forestille sig, at det er de samme væsener, der eksisterer, som engang er skabt. Og det er jo også fuldstændig rigtigt ud fra udviklingstanken. Der er også moderne selskaber, som har reinkarnationstanken i deres filosofi. Jeg tænker for eksempel på Teosofisk Selskab, som blev skabt i 1895, og hvis grundlægger var Madame Blavatsky. De havde Østens karmalov, reinkarnationsprincippet og tanken om menneskets udvikling med i deres filosofi. Og de kender sikkert navnet Krishnamurti. Krishnamurti blev på et tidspunkt erklæret som verdens lærer af teosofferne. Senere abdicerede Krishnamurti frivilligt. Han brød sig ikke om at være verdens lærer i den forstand, men fortsatte så som foredragsholder og skribent osv. Men
det er altså en moderne åndelig retning, som ligeledes har reinkarnationsprincippet i sin filosofi, og som har hentet den, også har hentet den fra Østen. Rudolf Steiner er en anden af de fremragende personligheder i moderne tid, som har skabt en åndelig bevægelse, og som også hylder reinkarnationsprincippet. Og i øvrigt har Rudolf Steiner jo skabt en lang række andre opdagelser og udviklinger på forskellige områder, som er utroligt nyttige, for eksempel dette med biodynamisk jordbrug. Rudolf Steiner var jo genial på mange måder. Skal man nævne alligevel, til trods for dette, nævne en uoverensstemmelse imellem Rudolf Steiners antroposofi og Martinus lærer, så må det være dette, at Rudolf Steiner anbefalede meditation. Rudolf Steiner havde skrevet en bog, der hedder Hvordan når man til erkendelse af de åndelige verdener? Og i den bog, der anbefaler han forskellige former for meditation, altså øvelser, hvorved man kan få evnen til at sanse ellers skjulte åndelige verdener. Og der må jeg altså sige, der har Martinus en anden opfattelse, fordi Martinus absolut ikke anbefaler meditation og dermed udvikling af menneskets gamle klærvoyante evner. For menneskene har tidligere i større udstrækning haft klærvoyante evner, evner til at kunne se aura bag mennesker og kunne se visse dele af den åndelige verden, se skikkelser, personer i den anden verden. Det er der mange mennesker, der har haft disse evner, der er også nogen, der stadigvæk har dem. Men det er gamle evner, der under degeneration, og det er meningen i al almindelighed, at disse evner, de skal degenerere. Fordi der ikke i de klærvoyante evner ligger, i sig selv ligger muligheden for erhvervelsen af visdom. Det er en sanseevne, hvorved man altså kan se denne aura, se dele af den åndelige verden, men derfor behøver man ikke at blive klogere på de åndelige love. Den evne, hvorved man får kendskab til tilværelsens kosmiske love, det er den intuitive evne. Det er den intuitive evne, som gradvist udvikler sig til en kosmisk bevidsthed, sådan at dagsbevidst, ligesom Martinus, kan bruge sine intuitive evner. Martinus har tidligere, som ganske ung, haft klærvoyante evner. Og han har bevidst bestræbt sig på at udrydde disse evner hos sig selv, for det var ikke dem, det var ikke med hjælp af dem, at han kunne beskrive det kosmiske verdensbillede. Det kan man kun ved hjælp af intuitive evner, fordi intuitionen er en energi, ved hjælp af hvilken man direkte kan komme i kontakt med universets visdomsocean, således at facitter fra denne visdom kommer til at stå dagsklart i ens bevidsthed som en uangribelig viden om livets inderste natur. Vi har også set i de sidste årtier, at der er vokset en videnskabelig forskning frem på reinkarnationsområdet. Jeg tænker her på den amerikanske doktor Jan Stevensons arbejde. Han er ansat ved Universitetet i Virginia, og han har i mange, mange år arbejdet eksakt med reinkarnationsproblemet. Og han har skrevet en bog, der hedder 20 tilfælde om reinkarnation. Det betyder ikke, at han kun har undersøgt 20 tilfælde. Han har registreret omkring 1000 tilfælde. Men i den bog har han indgået beskrevet de 20 tilfælde så omhyggeligt og så veldokumenteret, som en videnskabsmand gør sådan noget. Det er studiet af børn rundt omkring i verden, men navnlig i Østen, som spontant fortæller om, at de har levet før i en anden familie. Stevenson har gjort det til sin opgave at tage ud og undersøge sådanne tilfælde og bruge enhver form for kontrol og vidner,
sådan at man virkelig kan få et godt og tillidsvækkende materiale at arbejde med. Det er ejendommeligt, at der er så mange børn, der kan fortælle om deres tidligere tilværelse i Østen, fordi forældrene er ikke særlig interesserede i det, fordi man har den opfattelse, at børn, der gør det, de vil dø tidligt. Derfor vil forældre tit skælde ud på deres børn, når de først hører, de fortæller om sådan noget, eller de måske slå dem, eller putte sæbe i munden på dem, hver gang de begynder at snakke om den slags ting. Men alligevel kan man altså ikke kvæle disse tendenser. Den svenske læge Nils Ulof Jakobsson, som vi også kommer. Og en aften falder han helt hen og ligger slapt, og faren mener, at han er ved at dø. Og da han til sidst overhovedet ikke bevæger sig længere, så går faren til sin bror og spørger, om denne vil hjælpe ham med begravelsen. Broren overtaler faren til at vente til næste dag. Og så sker der det, at i løbet af natten, der begynder der at komme bevægelse i drengen igen, og han begynder ligesom at komme til live, og begravelsen den bliver naturligvis udsat. Og det bliver der slet ikke tale om, for drengen kommer sig. Det varer nogle dage, før han kan begynde at sige noget igen. Først er det uforståeligt, og det varer uger, før han kan sige noget, de virkelig kan forstå. Og da han så begynder at tale, så viser det sig, at hans personlighed helt har forandret sig. Det er en anden dreng. Det er ikke længere Jasper. Og han fortæller selv om nogle andre mennesker, om en anden far, ikke en anden far, om en anden familie, om andre mennesker. Og han fortæller, at han har boet i en by, der lå 35 km borte. Og når de skal spise, så vil han ikke spise deres mad. Han er ikke vant til den mad. Han vil have braminmad. Braminerne, det var jo fornemmere at kaste. Og der, hvor han før har boet, der har han boet i en braminfamilie. Så faren, han er nødt til at henvende sig til en kvinde i nærheden, der bor i sådan en braminfamilie, og bede hende om at lave mad til drengen. Og det foregår gennem et helt år, står på gennem et helt år. Så først lykkes dem at overtale, og også delvis snyde drengen til alligevel at spise den mad, den øvrige del af familien spiste. Samtidig bruger drengen i sin daglige tale meget finere ord end den øvrige del af familien. Så tydeligt ord, der hørte til på et andet og højere socialt lag. Og han fortæller gang på gang om sit tidligere liv. Og blandt andet fortæller han om en bryllupsfest, hvor han havde været med i et bryllupsoptog. Og at han havde spist forgiftet konfekt og var faldet af en vogn og havde slået sit hoved og var død ved den lejlighed. Og han fortæller ligeledes, at han hed Sopha Ram, og han var voksen, og han var gift, og han havde børn. Da nu Stevenson kommer på den sag, så tager han til den by og undersøger alle disse ting, som drengen har fortalt om. Og han får omstændelig og indviklet måde, end den nu kan forstå og fortælle her. Derfor han verificeret, at der har levet en 22-årig Sopharam i den pågældende by, som drengen på ingen anden mulighed, og den familie i øvrigt på ingen anden mulighed, kan have haft kendskab til. Og alle de ting, drengen har fortalt, bliver bekræftet. Undtagen én ting, og det er det med mordet, at han skulle have spist forgiftet konfekt. Og det kan man jo heller ikke regne med, at det skal blive bekræftet, fordi det var en overordentlig sandsynlig forklaring, at han simpelthen var død ved at falde af vognen og slå hovedet. Stevenson tager en dag med drengen til denne by,
hvor han tidligere skulle have levet, sender ham af ved stationen, og drengen finder selv vej, leder selv vej hen til det sted, det hus, hvor han har boet. Og han, da han træffer menneskene der, genkender han dem, og han angiver navnene på de forskellige mennesker i familien. Se, det var nu et tilfælde, som jo i princippet er reinkarnation, men alligevel kaldes for besættelse, fordi der er jo ikke tale om, at denne person får en ny organisme, sin egen nye organisme udvikles som foster. Men han overtager en anden persons organisme, en anden person, som er syg og i en krisesituation, forlader organismen, og så inkarnerer vedkommende i den pågældende organisme. Hvor træffer man nu mennesker, som dør tidligt og under smertefulde vilkår? Ja, det gør man jo i krigstilfælde. Vi kan næsten regne med, at der må være mange unge mennesker i både 1. og 2. verdenskrig, som teoretisk skulle have mulighed for at kunne huske noget fra deres tidligere liv i en kommende liv. Og Niels Olof Jakobsen fortæller netop om sådan et tilfælde i sin bog. Det drejer sig om en nordmand, som genoplever scener fra 1. verdenskrig. Under meget uhyggelige og meget pinagtige forhold. Han fyldes af angst og rædsel ved at tænke tilbage på det. Han kan tydeligt se, hvordan han tager afsted med toget, og hvordan han slet ikke har spor lyst til at skulle i krig. Og han hænger ud af vinduet og holder en ung pige i hånden, som han er forelsket i, og som han nødig vil forlade. Og hans kammerater trækker ham til sidst ind i vognen, og han må afsted til fronten. Og han kan huske, hvordan de ligger i skyttegravene, ligger nede i en stor slugt og venter på signal til angreb. Og da signalet kommer, så styrter de op og frem efter, og i det samme tid mærker han en smertefuld fornemmelse i bryst, så han bliver ramt af nogle kugler i brystet, og han dør. Og samtidig med, at han styrter frem, så ser han en kirke, og han ser nogle andre ting. Og disse ting ser han nu i sin erindring ganske tydeligt. På en gang, da han senere tog til England på ferie, der tog han på hjemvej til Belgien og prøvede på at finde de steder. Og efter at have let forskellige steder i området, så finder han også virkelig frem til det pågældende sted. Han finder den slugt og andre kendetegn, som han fuldstændig genkender. Kirken passede bare ikke, den kirke han så. Men der fik han oplyst, at den gamle kirke, der havde stået der, den var skudt i grus, netop i 1. verdenskrig, og der var blevet bygget en ny, så det var ikke så mærkeligt. Og det var blot lidt om den reinkarnationsforskning, som finder sted i disse årtier, som det skal blive meget interessant at høre resultaterne fra fortsat. Og dette var så Mogens Møllers og min lille indledning til fokus omkring reinkarnation, hvor vi har prøvet på ligesom at give en lille historisk drejftog fra synspunkter fra de ældste tider, så langt vi nu kan spore tilbage og helt frem til en moderne videnskabelig reinkarnationsforskning. Tak. Ting, arrangementerne i dag. Som vi ved, kl. 16 har vi gruppearbejde i tre variationer. Rolf Elving har støtteundervisning for begyndere, og det foregår på terrassen. Anne-Lise Mønneke har uddybning af Martinus' analyser for viderekommende, og det er Svalegang 2. Og i solariet, der har vi samtalegrupper omkring selvvalgte kosmiske emner under ledelse af Sune Mønneke. I aften kl. 20 har vi musikaften,
med medvirken af Yngve Olsson og Gustav Hørnell. Jeg skal sige, at en af dagene vil vi blive inviteret over til at besøge Martinus på Villa Rosenberg. Men vi vil lige vente og se, så vi sikrer os, at det bliver eftermiddag med godt vejr. Og så bliver det altså fra kl. 14.30 til kl. 16. Og samtidig skal vi bede gæsterne om at undlade private besøg til Martinus, fordi det er så nødvendigt for Martinus, at han får ro og fred til at skrive de bøger færdige, som han er i gang med.